Hej og velkommen. Mit navn er Jeppe Sund, og velkommen til programmet. Hvad fanden bliver det? Ja, hver dag forsvinder der 1 million mennesker fra Danmark. Vi forsøger at finde en af dem i dag. Så med mig her i studiet, der har jeg Allan Puha. Tusind tak. Tusind tak. Goddag, Allan. Tusind tak. Ja, goddag. Hvorfor er du kommet i studiet i dag? Det er fordi, at min far han gik ud for nogle år siden og skulle have mælk. Siden der har jeg aldrig set ham. Ja, det er ret lang tid siden, ikke, Allan? Hvor lang tid er det siden? Det er cirka 45 år. Okay. Det er det. Hvor gammel er du? Jeg er 26. Okay. Allan, vi har jo allerede nogle informationer om din far. Ja, hvad for noget? Ja. Vi har jo fundet ud af, at da din far han var på vej efter den omtalte mælk, så blev han simpelthen slået ned af den grønlandske kaffemafia og blev bortført til Mexico som slave. Hvad fanden er det med det grønlandske kaffemafia? Og nu stiller vi op til min bror i Mexico City, hvor vi tror, at Allans far befinder sig. Ja, det er den grønlandske... Yep. Velkommen til mit navn. Det er Lasse Sump. Jeg er fodboldspiller, professionel fodboldspiller for OB, men i min fritid der hjælper jeg min bror med at finde forsvundne folk her i programmet. Der skal vi finde hvad var det en E? Allans far. Jeg kan ikke huske hvad han hedder, Allans far, men det ved han er helt. Så det prøver jeg. Han er været et eller andet sted i Mexico. Så lad os bare gå over. Jeg ved ikke hvor han er henne, så vi kan lige ringe på, og så ser vi om han er her. Hej. Har du set Allans far? Måske. Ja. Så skal det være. Nej. Kom så. Sådan. Hej. Nå, Allan. Det ser ud til, at min bror han er ved at finde ud af, hvor fanden din far er henne. Hvordan føles det? Ja, sig det rent ud sagt, jamen så er jeg faktisk ligeglad. Jeg vil bare have det tv, altså. Allan, det havde vi også sige. Det vil jeg nok mene, jeg skulle sige. Allan, har du nogle specielle minder fra din far? Ja, jeg sad faktisk engang fanget i hans kælder i 7 døgn og 23 år. Men til sidst så hjalp det mig at bryde ud ved hjælp af mit hjemmelavede solur, som jeg har brugt de cirka 6 døgn på at lave. Okay. Og 2 år. Okay. Jeg tror, nu tror jeg, vi stiller tilbage til Mexico for at se, hvad min bror har fundet videre ud af. Ja, det er sådan 120. der på. Men jeg skal nok virke den her gang. Nu er jeg i hvert fald. Hej. Er du Allans far? Nej. Du sagde nej på dansk. Hvordan kan det være, du taler dansk? Gå med. Sådan. Der var han. Vi fik ham. Tak for noget. Allan, kom her. Din søn, han savner dig. Din søn savner dig. Fuck, har man en horn? Jeg taler lige med Allans far her, og så kommer jeg tilbage senere. Skal du gøre, hvad de fanden derovre? Jeg gider ikke være med det her. Din søn, han leder efter dig i Danmark. Fuck min søn. Hvor tror du, jeg er for Han leder efter dig i Danmark. Nå, Allan. Det ser ud til, at min bror, han har fortalt min far. Og vi har så fundet ud af, at han er i live. Men han gider ikke tage med dig, fordi han synes, du er en fucking hovedunge. Men Allan, det skal du ikke være ked af. For her, Allan, der kommer din farfar! Nej, det var da overalt. Sådan! Her, Allan, det er din farfar! Kæft, hvor er du grim, mand. Det er fandme ikke i orden.
Det der, ikke? Det er kraftedeme det værste gang lort, jeg nogensinde har været med til. Det var min farfar. Ja. Så endte alt lykkeligt igen, og vi er tilbage i næste uge af Hvor fanden blev det af?